Jeg har fra starten af vidst, at det her er et maratonløb. Jeg har det sådan lidt som en eksamen til skolen. Det er kun spændende, men det er også udfordrende, fordi der er mange parter i det her spil, der skal tilgodeses. Og det er ikke altid lige let. Fodbold, fair play und Toleranz. Diese neue Ära begonnen hat, der Toleranz, der Liebe zueinander. Man skal jo passe på med at rose sig selv, men jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg er gået all in for Europeada 2024.